der er få ting her i verden, der endnu ikke er helt udforsket. Det er som om, vi har set hele verden. Den kan ikke være med til, den er taget. Men det, der ligesom mangler at blive udforsket ud over det store verdensrum, det er internettets muligheder. Jeg personligt er besat af at være med til at opdage internettets muligheder. Jeg er digital hele tiden. Jeg er online hele tiden. Jeg lever det her, og jeg arbejder jo så også med det, så det at være online er mit liv. Jeg er overhovedet ikke i tvivl om, at det der med at være hyperdigital, det er den tid, vi skal ind i nu. Den her digitale tidsalder, den er kun lige startet og skal vare 20, 30, måske 80 år ud til en fremtid, vi ikke ved, hvor ender. Det går så stærkt, at hvis ikke man hopper med nu, som jeg ser det, så er man der slet ikke om 3 år, og man lever nok ikke som virksomhed om 5 år. For sådan som det spiller sig ud nu, så det, som folk taler om på nettet, det findes. Det, som der ikke bliver talt om på nettet, det findes slet ikke. Det er så vigtigt at være der, hvor forbrugerne er, og det er i samtaler på nettet. Det er ikke nok længere bare at sætte en bannerreklame op og sige, vi er på nettet, for vi har en hjemmeside. Man skal jo ind i samtalerne, man skal være der, og det skal man have en strategi for som virksomhed. For hvis ikke man har det, så bliver man ikke talt om. Og hvis ikke nogen taler om ens virksomhed eller produkter, så findes det jo ikke. Her har vi skabt en uddannelse, hvor vi emne for emne simpelthen putter det bedste af det bedste på. Både hvad angår undervisning og faglighed. De bedste undervisere på de mest relevante emner. Det er det, vi tilbyder. Og så efter 1 år er man simpelthen rustet til den kamp, man skal ud i for at fange forbrugerne.